Oke, bisa? Enggak. Password time, welcome to... Hvad er det? Jo, jeg har så spurgt, hvor jeg er blevet. Der er faktisk ikke nogen, der har spurgt, hvor jeg er blevet. My crossbar challenge. Og vi har lavet videoer på... Ham døende skræt. I hvert fald... Det kan nemlig døde, at min kanal lige nu, mand. Selv det, så er der ikke nogen, der gør det i kommentarerne. Fuck jer. JK har lavet en video på, og Matt også, og... fuck, Winji, han var kedelig. Han gider ikke. Han er blevet gammel. Der er bare crossbar challenge legit, der... Altså, det er bare... Vi skal bare have nogle fede shots, okay? Det er bare det. Let's go. Åh, jeg starter. Jeg starter først. Look at this. Look at this. Power shot. Du har ikke niveau til mere end Silkeborg! Jeg vil lave squad goals igen. Crocodile! Hey, squad goals! Hashtag squad goals. 3, 2, 1, go! Det rammer. Det rammer! Oi, hvad var det? Var det Pinchy? Ja! Hvad er hoppet, okay? Kørs! Hvad bliver man på havgrunden, når man spiser det? Ja, eller for eksempel sådan... Du ved, mælk? Fuck sake, Crash. Det var alt andet i svigtet. Pindy, hvad har du ved siden, hvis man slet ikke har spist det? Mayonnaise-frø? Nej, ej, remu. Potato! Remu. Fuck, man. Jeg gider ikke, man. Hvad med en JK brækket i sin ryg? You ready? Yeah. Let's go. Go. Hvem var det, der gjorde det der? Var det dig, Kraus? Nej. Det er nok bedst, du klemmer det ud. Behold det, jeg tør. Jeg tager chancen. Du behold det. Så kan du lære det. Kan jeg spille drop musik? Nu. Jeg tager en. Jeg har ramt en.
Du rammer af 4. Kommer ikke eneste, fordi du er shit. Prøv at se, hvor shit du er. Ja, okay. Det var bare så fedt. Okay. Hej der, G. 100 kroner, hvis du rammer alle 4. Jeg giver dig 1000 kroner, hvis du rammer alle 4. Pinchy og Craft Squat Goals. Ja, squattet for folk, der åbenbart for minus ups. Damn, okay. Det var meget sag. You ready, Pinchy? Ja, jeg er klar. Let's go, man. Gør det, man. Jeg ramte ikke, man. Nu når jeg ikke kan finde ud af med fødderne, må jeg gøre det med hænderne. Ja, kom, man. Det var faktisk endnu mere shit. Nej. Den der del cross, hvor det handler om at med, jeg tror han burde ikke være med. Kom, yeah. Cross. Jeg er blevet god igen. Den der rammer flest front manner. Okay. Fordi jeg vil gerne, yep, også lave JK challenge, men jeg har bare ikke 100 kroner. Jeg har kun så meget en manner koster. På tilbud. Ja, hvis ikke er nogen på tilbud, så er det ærgerligt. Så kan I chokolade bare. Let's go! What the fuck is going on? Første rammer, bang. Nej. Åh. Kun en, er det faktisk kun en. Det har jeg gjort hele videoen. Det er sad, men det er faktisk true.
Han har ikke klippet nogen af Mads overlæggerskud fra. Han har faktisk kun ramt den en gang. Åh, oh, det er sygt. Kom nu med. Nu begynder jeg da bare at se død eller noget der. Ligesom hans kanal. Wow. Sorry. Fucking hell, man. Let's go for it. Let's go for it. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. All around me are familiar faces. Jeg kan mærke, jeg skal have en måned. Bare Kraus, han kan ikke ramme. Vent og se. Just a set for a monster. Til mig selv. Så det er faktisk lige meget. Kom nu! Hey, jeg sagde, at det var mellem mig og Pinchy og Matt. Så var det sådan der. Tillykke, JK! Tak for det, man. Jeg vil bare... Lykke med det. Tak fordi I så bad sammen. Vi har lavet challenges ind på JK og Matt. Så gå ind og se dem. Det gik bare bedre end det her, fordi vi er sådan frætte og shit. Yeah. Men det er stadig meget sjovt. Jeg håber, I har nyt videoen. Hej, hej. Vi ses om et år, og jeg uploader igen. Ses. Hej, hej. Hey. Ja, skal jeg lige... Hvis vand rammer nu, så er det igen. Kom, jeg vil lige se det. Vi ses om et år. Okay. Okay. 35. Bye, have a great time.